Jeg savner hende så meget. Jeg er trist. Hele tiden. Jeg er ikke den person, jeg har været. Lisa er død. Det er ligesom om alt glæden og fornøjelse og lykke med hvad som helst, den er bare forsvundet. Jeg føler mig værdiløs. Det er ikke sandt. Folk tror hele tiden, jeg er okay. At jeg er kommet videre. Og selvom jeg er spydig en gang imellem, der er det ikke bare et tilbagefald. Jeg er sådan hele tiden. Jeg har det ikke godt. Jeg er sådan efterhånden hele tiden, men alt det andet er bare en facade. Og jeg prøver at huske, hvordan det var at være normal. Og det er så det, jeg prøver at efterligne. Men efterhånden, det er som jeg er i virkeligheden.